masser af video. Det kan jeg også sende til jer. Se, der er en sakal. Nej. Øj, nu tager han det. Ej, den er blevet helt... Den der kommer halsen ud her. Den er nærmest blevet slået ihjel af den. Ja. Der ligger en hyæne krasset halvdød derovre. Gør du det? Nå. Ja. Okay. Hyænen har ikke rejst sig, den bliver angrebet. Ja, den ligger og bevæger sig halvt. Hold da kæft. Så jeg kan da se den hyæne. Ja, det var det. Den rejser Nå, sig. den er over. Nå, den der. Ja, den er. Den har det rigtig dårligt. Ej, den halvt noget, den hoved mangler. Nej. Nej. Det er fandme voldsomt. Hvorfor fanden den kunne bare lade være at gå til løven? Ej. Det kan vi ikke over det. Det tror jeg sgu. Jamen, jeg kan da ikke lide at se på det. Nej. Hvorfor skal de hen og provokere døre? De kan da bare gå væk. Hvor fanden? De opsøger det jo selv. Du kommer ned og skal bare se. Skal den hellere lede efter den der? Ej, hvor voldsomt. Jeg siger, for øje, hvad skal det? Så sådan den ikke hjem. Øj, nu bliver den nakket. Væk for helvede, nu væk. Nej, hvor har den det dårligt. Den jagter den her hyæne nu. Nu tager den den. Nu er den død. Nu er den død. Nej. Nej, hvor er det voldsomt det her. Nej, den ligger og lider, den der nu. Nej, hvor er det... Nej, den ligger og skriger og lider. Den bliver slået ihjel. Nej, det gør den ikke. Nej, det synes jeg heller ikke er sjovt. Det synes jeg simpelthen er for voldsomt at se. Sådan er det jo også med de der byttedyr. Men de opsøger det jo selv, de der hyæner. De er jo ikke engang et byttedyr her. De hører sig jo selv til det. Nej, men det er stjålet hans. Hvorfor du? Han er stjålet tilbage til ham. Kan man se det? Er det uhyggeligt? Nej, det kan jeg ikke. Jeg tror, den er død. Den holder sig væk. Er den død? Den løven går hen til den igen og gør det færdigt. Det skal ikke. Det er ikke noget. Hold nu kæft. Du tager den der. Men den kommer til at tage flere løven. Den kommer til at nok flere. Men det er da hvad, de ikke kan. Helvede, var det uhyggeligt. Ja, det er det. Det var godt. Men det her, det synes jeg faktisk ikke er sjovt. Nej, det synes jeg ikke, jeg bryder mig heller ikke om det. Det er virkelig voldsomt. Men sådan er livet. Det er sådan der. Han har garanteret også fået siden ham der. De æder vel også den, der er død, ikke? Ellers så spiser jeg sig eget. Det ved jeg ikke.
Den chikanehav, den løber derude. Undskyld, den vil ikke blande sig. Kan du se derovre? Ja, jeg skal se rigeligt. Der er også en chikane derovre. Ja. Så de går ikke så tæt på, når det er en af deres egen. Nej. Nu er I et vildsvin der. Der er en derovre. Den lyd der. Ja, det er rigtigt, det er meget det her. Jeg kan slet ikke forstå, hvad deres formål er med at gå efter løven. Så det er som om, de nærmest jagtede løven, men de er jo ikke i nærheden af at kunne nedlægge den. Nej. Altså, Så bliver det helt stille. fuldstændig. Med et. Det var da de opdagede den, at den var død. Ja. Ligesom den viser dem. Det er bare at se her. Så nu er der ikke nogen pointe med det mere. Har du taget et billede af det der, hvor den står der? Nej. Og tager du billede med din iPad? Nej, jeg har slet ikke haft tid til det. Jeg skal ikke. Nej, Er der andre, der vil kigge i kikkert? Nej. Det er også nok for mig. Kaj, kigger den over i, når du vil filme. Anne, gider du lige kigger den der ned i det der?